Er det 2 hopper? Nej, det er kun en, der hopper. Men den er simpelthen lige nok på ridestuen af. Den siger bare aldrig noget til noget som helst. Det er også bare at stå der. Det er godt, vi har strøm på hegnet, kan jeg love dig. Cassie, skal du over og sige hej? Hvor er der en herre med, hva'? Det er mig. Det tager en dreng meget, hva'? Ja. Det er sgu da gået fint. For hvis der er været noget, så havde det kommet med det samme. Så var det kommet ret hurtigt. Ja. Det er altid spændende, lige så snart der kommer. Ja, selvfølgelig er det det. Det er godt, du er på den anden side, kan sige. Sikker på, at Jamen, det er jo ham, der bestemmer det, så ja. Det må jo både være... Ja, han er ude at ride. Jeg så... Nå, jeg skulle lige til at sige, der mangler Jeg så sgu da. Christine, så hun der kom ind. Der kan stige. De ser altså skæg ud, når de kommer løbende med det der det gør de. for øjnene. Han var også lidt usikker på, at han har kun haft sådan noget trådnet for. Eller, Nå, eller de der strimlerne, strimler. ja. Det er altså godt, det der. Ja, det er. Nu er han afleveret, så kan I bare komme. Okay.